Mit navn er Bjørn Bruun. Jeg ejer og startede Bruuns Bazaar sammen med min bror Theis. Bruuns Bazaar er et internationalt modebrand med skandinaviske rødder. Vi ser os selv som en del af en ikonisk tradition inden for mode. Den er klassisk og sexet og ejer en sikker og velovervejet stilfornemmelse. Vores hovedkvarter er i København, fordi vi elsker byen, og det er også her, vi bor. Kulturelt sker der en masse, der inspirerer. Den kreative talentmasse er også stor, så det er tilpas nemt at hyre folk med kvalifikationerne i orden. Og så er Region Hovedstaden helt enkelt et meget cool og effektivt sted at drive en forretning fra. Adgangsvejene til vores marked er nemme og hurtige, og al logistik og infrastruktur fungerer helt som det skal. Lige nu befinder vi os i en overgangsfase. Skandinavien er vores hjemmemarked, men vi ser bevægelser i nye markeder, og vi forsøger os at flytte os i trit med dem. Det er Kina, Korea, Japan og Rusland og mange flere. I stedet for at have en organisation, hvor vi sidder på det hele, vil jeg meget hellere have partnerskaber med kompetente professionelle, som kender deres marked ned til den mindste detalje. Af den grund har jeg etableret 5 internationale partnerskaber, og jeg er åben over for flere. Jeg ser Bruuns Bazaars identitet i forlængelse af den stolte danske designtradition. Og hvad betyder det? Jo, jeg mener, vi er en nation af samlere. I århundreder har vi rejst ud i verden, og hjemme igen har vi parret vores inspirationer og visioner med vores skandinaviske sensitivitet og funktionelle sans. Derfor finder du også referencer i vores design til dem, som skabte den klassiske danske arkitektur og design. Vi har meget at tilbyde verden, så længe vi husker at være åbne og fleksible og fastholde vores fundament af tradition og historie. Det er i vores DNA, at de indre linjer er lige så vigtige som den ydre fremtrædende.